mig og Leon, min personlige træner, vi laver en den der Q&A-ting. Så alle jer, der har spørgsmål til fitness, til mig, til Leon, generelt fitness, eller hvordan man scorer damer, eller bare et eller andet spørgsmål til hvad som helst, så laver jeg sådan en video sammen med Leon, hvor vi svarer på de ting, der kommer. Så fyr, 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 sky, sky, sky. Hej, hey, hvad så der, ja? Velkommen til den her movies, som handler om, at I skal være rolige og lyt og sådan lære lidt om, hvordan mit fitnessforløb har været indtil nu. Det vil jeg lige fortælle lidt om. Ja, ja, vi kan godt blive ved med at filme, at vi træner og det ene eller andet, men nu bliver det lidt for intenst med det træning, så nu vil jeg lige fortælle lidt om, hvordan det har været indtil videre. Jeg lyver jo, skal du tænke på, når jeg siger, at fedt mand. Tak, Leon. Det var helt rart. For eksempel, efter træning, så kan jeg drikke sådan her protein shake. Så nu vil jeg gøre det nu. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg tror måske, det er fordi, det er så tungt. Det er meget tungt. Det smager fint også. Den her smager cappuccino. Det smager okay. Men efter vi faktisk er halvvejs nu, vi har talt forkert med nogle uger. Men prøv nu at høre her. Vi er jo heller ikke matematiske genier. Vi er altså, det er jo fitness, det er ikke? Ikke matematik. Jeg skal ikke have matematik, vel? Jeg skal have muskler, ikke? Er det muskler eller matematik? Hvad vil du helst? Nå jo, jeg vil gerne have muskler. Perfekt. I starten der kørte vi tre træningsting i ugen. Det var et par uger, hvor jeg missede den. På grund af, det har jeg sagt mange gange, kun en aftenturen, som forresten var en stor oplevelse. Rigtig glad. Jeg håber, nogen af jer kom ud til koncert og så det. Efter det har vi ligesom sagt, okay, fitnesshoffe, hvis du skal være fedt, og det skal være en succes, så skal vi lave det om nu. Så nu har vi lavet et nyt program, som hedder Tyskertræning. Ah, og det er jo rigtig godt, for ich heiße Daniel Oppenhausen. Det kunne godt være tysk, jo. Det kunne godt have været et tysk efternavn, jeg havde Oppenhausen. Tænk lidt over det. Ja. Puha, der var den. Det går simpelthen ud på, at jeg skal træne. Vi tager en uge, så siger vi mandag, træn. Tirsdag, træn. Onsdag, fri. Torsdag, træn. Fredag, fri. Lørdag, træn. Søndag, træn. 1, 2, 3, 4. Det er 5 gange i ugen, jeg skal træne nu. Og så har jeg 3 forskellige programmer, som jeg sådan veksler imellem. Jeg har før hørt folk, der siger, åh, okay, fuck man, det er bare så hårdt at træne ben. Hvor jeg bare var mere sådan, ja. Og det er det faktisk. Jeg var ved at brække mig første gang, vi kørte det her program igennem. Så dem, der siger, skip leg day, de har ret. Det kan du lige så godt. Fordi du tager bare bukser på, så er der ikke nogen, der kan se, hvis man har tynde ben. Og ved du hvad, der er ikke noget i vejen med at have tynde ben. Tynde ben og store arme. Det er det, der er fedt. Kender jeg en, der har sagt en gang. Okay, Daniel, nu er vi tilbage. Så det er sådan nogle store dødsøvelser. Sådan at det bliver sådan helt... Og så det kører vi med nu. I den her uge har jeg trænet 4 gange indtil videre. Tror jeg nok. Næh. Jo, det har jeg. Mandag, tirsdag, onsdag. Nej, onsdag er fri. Okay, 3 gange her til. Det er torsdag. Jeg har trænet 3 gange i den her uge. Og så skal jeg igen lørdag og søndag. Booyakashashaka! Jeg synes stadigvæk, noget af det, som er ubehageligt for mig, det er at være nede i et træningscenter. Og så er der det er ligesom i folkeskolen, hvor ude i skolegården, så var der sådan over i hjørnet, der stod de seje sådan lidt. Og så røg de smøger og havde dynejakker på. Hvor her er det sådan mere, at så er der sådan et hjørne, hvor så står de seje derovre og drikker vand og har undertrøjer på og sådan noget. Det er meget det samme. Men det er ligesom om, at man skal bare huske på, de har det på samme måde. De er også usikre. De har også sådan, der tænker, er jeg nu god nok i det her fitnesscenter? Og ja, alle er gode nok i fitness.dk-centeret. Alle er gode. Du kommer ind, kigger rundt. Man skal bare være mere chilleren og sød omkring det. Og lige sige hej hej. Det skal være mere ligesom buschauffør for eksempel. Læg mærke til det, hvis du står foran i bussen. Jeg kører ikke så meget bus mere. Men hvis jeg gør, så står jeg foran i bussen, for jeg kan godt lige kigge ud. Og så kan jeg se buschaufføren, han hilser på den anden buschauffør. Folk, der kører motorcykel. Hilser lige. Folk, der kører med trailer i Jylland. Ups, hilser lige. Jeg synes, man kunne prøve at gøre det til en ting i fitness. Jeg ved ikke, hvordan tegnet skulle være. Skriv ned i kommentaren, hvis jeg har en god idé. Men ellers så kunne det bare være sådan noget... Eller... Ej, det er måske for voldsomt. Måske er det bare... Eller... Jeg ved ikke. En af... Nick op er altid sådan lidt. Kender når man står i træningscenter. Jeg står og squatter. Det er forfærdeligt for mig. Så kommer der en fyr gående. Jeg kender ham lidt. Ikke sådan rigtigt. Så kommer han hen. Og så er det sådan lidt...
Skal vi snakke nu, eller... Eller hvad, kan jeg, hvad skal jeg? Skal jeg stoppe? Jeg kan godt lide det. Der er en fed jargon. Jeg har en yndlingsmarker, jeg møder tit dernede. Hver gang vi møder hinanden, så får vi lige en... Summer 17, baby! Og det gør mig glad. Det er vigtigt at have sådan nogle markere dernede, som ligesom booster dig, aftaler, at hvad er det, vi går efter os to? Det er Summer 17. Ripped like a motherfucker. Det gør mig glad. Jeg går ikke i bad så meget dernede. Simpelthen fordi, at jeg ikke... Jeg bryder mig ikke om det. Jeg bryder mig simpelthen ikke om at blive kigget på den måde. Altså, der er nogen, der er meget out there, når de går i bad. Jeg ved ikke, om jeg må sige det, men altså... Du kender dig selv, hvis du har gået til sport, fodbold, håndbold. Ham typen, der står og tørrer sig sådan her. Og så bagefter, uden at have taget underbukser på, så står sådan... Jamen, i dag så tror jeg... Jeg bænker i hvert fald 75. Jeg kommer til at mærke det i morgen i brysterne. Jeg også ender at tage selfie, du ved. Og det er også fint nok, at man er så åben og i et med sig selv. Men det er ikke noget for mig. Jeg dummer mig. Jeg køber 3 donuts. Men jeg har ikke spist dem. Men nu har jeg dem. Jeg spiser dem ikke, men jeg har dem nu. Jeg ved ikke. Det er ligesom folk, hvis man ryger, og så hvis du ikke har nogen smøger, så skal du ryge. Men nu har jeg donuts, så behøver jeg ikke spise dem. Hvis jeg ikke havde donuts, så kunne jeg heller ikke spise dem. Men nu har jeg dem. Og det gør mig tryg. Ja, altså prøv at se. Det er skide godt. Men der skal ting, og der skal sager, og det kan blive bedre endnu. Giv den gas, som man siger. Mig og Leon, min personlige træner, vi laver den der Q&A-ting. Så alle jer, der har spørgsmål til fitness, til mig, til Leon, generelt fitness, eller hvordan man scorer damer, eller bare et eller andet spørgsmål til hvad som helst, så laver jeg sådan en video sammen med Leon, hvor vi svarer på de ting, der kommer. Så fyr, sky, og kom med nogle spørgsmål, så kommer vi med nogle svar i løbet af de næste par uger. I en videofilm. Og I må spørge om alt muligt. I må spørge om Leon synes, at jeg er cool. I må spørge om jeg synes, han er cool. I må spørge om, hvem der er højest. Alle sådan nogle ting. Men jeg skal bruge fucking mange spørgsmål, så at vi kan gå helt amok i koma. Men det ved jeg ikke, jeg har set det før. Så tak fordi... Vi ses igen snart. Lige om lidt. Og så tror jeg, jeg er gået i bad.